Hej alle sammen derude. Nu glemte jeg at sige min intro. Fuck det. Ja, mig og mine gode fætter her, vi laver en kanal, som hedder Sebastian og Noah. Så hvis I gerne vil gå ind og følge den, så gå ind og følge den. Please, gør det. Ja. Hej.